Jeg vil snakke lidt om Molins model, og Molins model den er opkaldt efter en svensker ved navn Molin, som ligesom har udformet en model, som udbygger lidt Downs model, og gør den mere brugbar i forhold til europæisk og også det danske valgsystem. Øhm, og Molins model den er ligesom bygget op af tre faktorer. Og han mener, det er tre faktorer, som partier de går efter, for, hvad kan man sige, som så ender ud i deres valg og standpunkt. Øhm, og modellen den er ikke så populistisk indrettet, den er ikke så meget fokus på populisme som Downs model, og det passer som sagt godt på det danske styre. Øhm, som den første faktor, så har vi interessefaktor. Og det betyder i hvor høj grad partierne de udtrykker holdningerne ens eller deres kernevælgere har. Øhm, og om de repræsenterer deres kernevælgere godt nok. Om de bygger deres politik op efter kernevælgernes holdninger. Så er der opinionsfaktoren. Den er ligesom under strategien. Og den betyder, at man skal medregne reaktionerne fra vælgerne. Altså reaktionerne af ens politiske beslutninger. Og dem skal man så opveje mellem kortsigtede og langsigtede. Så om reaktionerne de kommer til at mene, at man den første uge måske får rigtig, rigtig meget kritik, men så er det ligesom glemt den politiske beslutning man tog. Eller om, hvis man for eksempel vælger som Anders Fogh at gå ind i Irak, om det så kan være en politisk beslutning, som får meget langsigtede konsekvenser og reaktioner fra ens vælgere, og hvor man ender med at blive straffet af ens vælgere. Og derudover så er der den parlamentariske faktor, og det er en overvejelse om, hvilke konsekvenser forskellige samarbejder kan have. For eksempel så vil Venstre, eller så endte Venstre med at miste en del vælgere på at arbejde så meget sammen med Dansk Folkeparti under deres mindretalsregering. Og der var det, at man skulle gå ind og kigge på den parlamentariske faktor, og også skulle man overveje om, hvilke konsekvenser det havde, at Venstre arbejdede så meget sammen med Dansk Folkeparti. Det havde den konsekvens, at de mistede vælgere, fordi de simpelthen ikke bibeholdt en høj nok interessefaktor, men arbejdede mere ud fra den parlamentariske faktor. Om det danske system, det kan man ligesom opdele efter om partierne er meget populistiske, om de går efter popularitet, eller om de går efter meget indflydelse. Og hvis de går efter meget indflydelse, så kaldes det pragmatisme. Måske se, om jeg kan komme på et eksempel med populisme. Det kunne være, da Lars Løkke han foreslog at danne en regering hen over midten. Det var også sandsynligt for at bibeholde magten. Ja, og da han ligesom svækkede Venstres socialpolitik en smule, så den mindede lidt mere om Socialdemokraternes, det var også for at vinde vælgere og popularitet. Men ja, det var Molins model.